Folkens, i dag vil jeg vise jer, hvad jeg har været at købe i dag. Og der er købt i Harald Nyborg og T. Hansen. Så lad os starte her. Her har vi et Grand Cru sortiment fra Harald Nyborg. Og der er en masse små raketter som den her. Og det er 28,8 gram i de små af dem. Så er der nogle, der er lidt mindre. Dem her. Og der er 21,8 gram i. Så har vi det her sortiment fra Harald Nyborg. Eller jeg ved ikke om det er sortiment. Jo, raketsortiment. Og der er 5 store her. Og 4 små. Jeg ved ikke hvor mange gram der er i dem her. Det kan jeg ikke lige se. Vi kan da lige prøve at åbne og lige tjekke. For jeres skyld. Åbner lige op her med min store dolk her. Sådan der. Satan, det er ikke nemt med en hånd her. Sådan der. Så river vi lige den ud. Sådan der. Der er 52 gram. 54,2 gram nemvægt i. Eller nemvægt det er 52,4. Så det er fint, ikke? Vi prøver at se, hvad de små de er. Jeg har ikke haft her så mange her før, men altså de koster 100 kroner. Så jeg synes det er okay. Der er 29,5 gram i. Så sådan set et fint lille sortiment. Raketterne havde jeg troet der var mindre gram i, men det var faktisk okay. Så lad os gå over til nogle flere raketter. Her har vi så Nova-raketten fra T. Hansen. Og det er en ordentlig raket. Det er en kæmpe 5-tommers. Så den er rigtig fin. Den har jeg købt 2 af. Og så får man den her raket her med gratis, når du køber for 300 kroner hos T. Hansen. Nej, ikke T. Hansen, til hos Harald Nyborg. Og det er sådan en Samsung-raket, en 4-tommers også. Og der er altså alligevel noget forskel fra 4 til 5 tommer, synes jeg. Hvis man lige sammenligner her. Så det er i hvert fald 5 tommer her. Og vi kan lige tjekke nem vægten. Hvad fanden er den? Står ikke det sted her? Nem. 75 gram nem vægt. Så det er sådan set fint. Det er også okay mange gram. Måske får jeg nogle flere kuglerraketter, jeg ved det ikke helt. Det jeg har indtil videre i hvert fald. Og jeg ved ikke helt om jeg får mere i år, men nu må vi lige prøve at se. Så herover så har vi regnbuebatteri fra T. Hansen. Et rigtig fint batteri. Jeg ved ikke om jeg havde sidste år. Kan jeg ikke lige huske. Jeg havde fået et batteri sidste år også. Og det er et rigtig fint batteri. Jeg synes det giver nogle flotte effekter og sådan noget. Jeg ved sgu ikke hvor mange gram det er. Var det 453 gram. Det er 50 skuds. Og det er 20 mm rør, hvis man kan sige det, hvad man siger. Køb en container. Ja. En fin nok container. Har jeg ikke haft den før. Tænkte jeg godt lige købe en. Fordi min søster, sådan noget, hun vil gerne se sådan noget pjat der. Så kan man lige få lov til at se det. Okay, der er 398 gram i. Det er alligevel en del for en fontæne, synes jeg. Så den er fin nok. Så har jeg det lille junisortiment, for jeg gider ikke rigtig alt det der pjatværk der. Men det er det sædvanlige med virvelvind og store blitzlys og jordsol, Dragon Balls, de der små stjerneskuds romerlysværk og de der jumping jacks, eller hvad fanden det nu hedder. Og jeg glemte også lige at vise, at jeg ved ikke om jeg viste, at her i, der er jo også de her batterier her. Hvis ikke om noget at vise, der er også de små batterier herovre. Men det er lidt nogle små batterier, altså. Det er ligesom små faldskærmsraketter næsten, der flyver op. Det er ikke rigtig noget ved. Men alligevel er det 16 skud, det er lidt vildt. Så, og så er der sådan nogle fontæner her. Også bare smuk fontæne, der vokser så 3 meter høj. Wow. Og så har vi også de her
Så har vi 3 af dem her. Bomberør. Haha. Ja. Og fra det der Grand Cru sortiment. Fint nok, jeg ved sgu ikke, hvor mange gram der er i, om vi sætter hen. Jo, ja. Kan du fokusere? Ja, 32,5 gram. Så ja, jeg håber det var fint. For jo, forresten, jeg har sådan en bitte lighter her. Fra til hans almindelige stormlighter her. Fint at købe 3 af for en sikker skyld. Man ved jo ikke lige, hvordan og hvorledes det går, hvad vejret og sådan noget er, så det er fint nok. Ja, men jeg tror sådan set det for i dag. Hvis der kommer mere fyrværkeri, så skal jeg nok lave en update. Og der er nogen, der har spurgt, om jeg vil lave en video på, hvordan man laver kanonslag helt små heksehyl, så det regner med, at de vil uploade der også. Så ja, vi ses. Hej hej.